sammen, og velkommen til den her video. Yeah! Endelig er jeg blevet rask. Selvfølgelig skal vi åbne den 22. Ja, selvfølgelig vil I have mig med. Det er kun mig. De Morten og Max, de er for dårlige er. Vi skal åbne den her pakke. Snart juleaften. 2 dage. Det virker til, at der er ret meget i, så jeg tror, snæv, kom lige med en skål. Og det, jeg har fået, er en masse af dem her. Emma Nems. Vi skal have en julepynt op i dag. I dag er der et til hjerte forbi. Jeg elsker hjerter. Der er masser af hjerter rundt omkring. Masser. Så vi skal bare hænge det op igen, som vi plejer. Og sætter vi lige op på det flotte juletræ. Så. Nå, de har stillet masser af spørgsmål til mig. Og det første spørgsmål ved jeg ikke hvad, men mor hun kommer med dem. Hvis du kunne få et ønske af julemanden, hvad skulle det så være? Et marsvin. Jeg har altid ønsket mig et marsvin. Jeg elsker dyr. Det er lige meget voksen der. Undtagen katte, det får jeg til mig. Hvad er den bedste julegave, du har fået fra Max? Okay, helt sikkert slik. Nå, men det var de spørgsmål for i dag. Jeg håber, I stiller mig nogle flere spørgsmål i morgen. Det vil jeg sige bebe til. Skriv det ned i kommentaren. Stil en masse spørgsmål. Bare gør det nu. Kan I have det rigtig godt. Vi ses. Smid like og likes. Moin.